Madpakkepapir og byggeaffald. Et svinende billede på Danmark 2007. Og det er et billede, som Danmarks nye miljøminister Troels Lund Poulsen vil lave om på. Nu skal der falde bøder til dem, der bruger skoven som genbrugsplads. Her nogle eksempler fra Randbøl Statsskovdistrikt, der strækker sig fra Haderslev til Horsens. Det er sådan et typisk eksempel, vi oplever her i årene. Det er efterladte biler. Her er nogen, der måske laver slagter svin sort for private. Med et lovforslag fra miljøminister Troels Lund Poulsen skal almindeligt skovsvineri koste en bøde på 1.000 kroner. De større bøder er politiske og også et meget klart signal om, at det her har en konsekvens. I dag koster det nemlig ingenting at smide det gængse affald, som skovrideren hurtigt finder ved restepladsen nær Billund. Han ser frem til, at der kommer bøder. I alle midler gælder, alle redskaber skal have til anvendelse. Og ved Engelsholm Sø, så har vi den der. Få kilometer derfra, er der også nok at snuppe. Og her ser vi også hernede i søen, her ligger også øldåser. Man kan ikke sige, det er slemt, men man kan sige, at der kommer jo sådan nogle dåser hele tiden, og hvis vi ikke fjernede dem, så ville det komme til at se farligt ud. Hvis private smider et større læs, der skulle have været på lossepladsen, vil miljøministeren have bøden op på 3.000 til 5.000 kroner. Det er ikke naturen, man skal bruge som genbrugsplads. De genbrugspladser findes allerede i dag hos kommunerne, og det vil vi altså gøre noget ved. I Harde nær Kolding var der i dag nogen, der havde glemt genbrugspladsen. De har flyttet måske, fordi der er DVD-afspillere, og der er anden elektronisk udstyr. Det koster hvert år Randbøl 100.000 kroner at fjerne affald. Det er jo egentlig noget med at opdrage. Vi opdrager hinanden til at have en adfærd, der gør, at man ikke gør sådan nogle ting her. Fordi enhver ved jo, når man smider det her, at det fjerner ikke sig selv. Denne gang må der i hvert fald en større bil til. Der er bred opbakning i Folketinget til de nye bøderegler, som ventes at træde i kraft til april næste år. Og vi er her på nyhederne i fuld gang med at samle seernes billeder og beretninger om beskidte steder i Danmark. Her er det et billede, der er taget tæt på Hovedbanegården i København. Og her følger 2 fotos af svineri i Valby, også tæt på København.